Hej, og hjertelig velkommen til kanalen. Det er Free Approximate, hvor jeg kommer til at være måned, sådan cirka. Altså sådan, tæt på den første, nu har jeg lige været på ferie, derfor har jeg ikke været en nu her. Men tæt på den første, så viser jeg hver måned. Mine MC's, de produkter, jeg bruger op. Og så vil jeg også gerne prøve længere sigt, eller måske snart. Og så prøve at vise noget Kastoffen, jeg også laver. Så det er egentlig det, den her kanal kommer til at være med. Så jeg kommer til at kunne se, hvad jeg har brugt op af ting, og måske komme med mine tanker om, hvad jeg synes omkring produkterne, hvis I gerne vil høre det. Men også lige for eksempel god, fordi jeg har en del ting, og så vil jeg gerne få et brugt op. Og det her tænker jeg, at det måske er den måde, jeg bedst vil motivere til at få brugt op, i stedet for at bruge forskellige ting. Så hold mig til den ene ting, indtil det bliver egentlig brugt op, eller 2 eller 3 ting. Lige ind på, hvad mit humør er. Så jeg får brugt min produkt op, så man ikke får for meget, fordi det kender nok de fleste også, at man kan have for mange ting lige pludselig, så noget, så glemmer man at få brugt op, og så på det svært forramningen, når man ser sådan. Så ja, så lad mig vise jer juli MC's, eller juli brugte produkter. Jeg brugte sådan en herop. Beige white. Den er egentlig okay. Jeg bruger den til nogle gange til mit ansigt, men også nogle gange bare lige for at fjerne nogle ting herhjemme, altså støv og sådan nogle ting. Så den er egentlig okay. Og når jeg får resten, jeg skal lige sige, at alle produkterne har jeg selv købt. Hvis nu der skulle være i tvivl om det. Så bruger jeg sådan en duftlyser. Og der kan jeg se, at jeg har brugt en Winter Snow duft. Og den er egentlig også rigtig god. I kan se, der er rimelig sammen. Og så har jeg brugt en pose Cashmere. Den kan jeg også rigtig godt lide. Den kan jeg ikke huske duften, fordi det er et stykke tid siden, når man har været på ferie også. Nej, men den er også rigtig, rigtig god. Egentlig ikke rigtig at prøve for, mener jeg ikke så. Nogle jeg godt kunne finde på at købe igen en gang, når jeg får til mere ud. Og så har jeg fået brugt sådan her Peppermint Candy Cane. Creme til kroppen. Den er også rigtig, rigtig god. Meget sådan jule. Så. Men som sagt, jeg vil gerne lige at få brugt mine produkter op, så nogle af dem, jeg tager dem lidt forskellige i forhold til, hvor gamle de er. Så den dufter godt, men mere op til jul måske. Og så har jeg brugt sådan en seksuel op med Winter Snow. Også rigtig god. Jeg kan godt lide Winter Snow duften i sådan perioder. Nogle gange kan jeg også få mig af det, hvis jeg har brugt for meget lys af det. Og så har jeg brugt en toilet fra sådan igen. En Winter Snow også. Og så har jeg fået opbrugt en deodorant. Rismælk og cherry blossom. De er japanske træer. Den er rigtig, rigtig god. Den er også rigtig færdig. Så den har jeg købt nogle flere af på min ferie. Og så har jeg fået brugt sådan en her. Det er lidt fedt i det. Det må jeg ønske. Men sådan en relax shower form gel til kroppen, når du går i bad. Der var også rigtig god som dejlig. Hvordan skal jeg forklare duften? Sådan en neutral duft. Altså både mænd og kvinder kan bruge den, kan man sige. Det er ikke sådan meget sådan i blomster, men mere i sådan noget afslappende duft. Og det her, det er egentlig en person på, jeg har brugt i duft. Og det her, det er egentlig et duftlys af Black Opium, ligesom med parfume. En af mine yndlingsdufte i duftlys, lige for tiden. Så har jeg ellers brugt her. Det er også et af duftlys. Det er fordi, at jeg har sådan nogle her selv. Og så køber jeg bare indholdet i den, så det er jo lidt billigere. Og det går op. Og den er rigtig god til, når du har åbent dørene, synes jeg. Så kommer der ikke så mange dyr ind. Fordi nok ikke lige så. Den er duften. Jeg har brugt en del op i den her måned her, så der er lige en del, I skal se med. Så det håber jeg godt. Så har jeg brugt sådan en her Happy Mask. Sådan her. Ikke lige min favorit, men den er okay. Den er okay, men ikke lige den, jeg er mest fan af. Må man sige så. Og så har jeg brugt sådan en her vitamin C mask. Den var jeg lidt mere fan af. Og så har jeg brugt sådan en Peptides Five shampoo. Den er okay. Lidt træt, at man får så meget virkelig hår. Men er okay. Det er nogle, jeg har købt mange af, så jeg skal have brugt dem op. Jeg synes, det er synd, de bare buksespiller. Så jeg bruger dem op, og så peger jeg på nogle andre, der ikke går lige så meget virkelig hår. Og så har jeg brugt en dufvoks, der hedder Champagne. Den er også rigtig god. Den kan jeg godt lide. Og der kan jeg se, der er gået en hul på. Noget i brusen.
Der var undskyld for det. Hvad lader vi? Og så har jeg brugt sådan en room spray. Jeg kan ikke lige huske stoften, fordi det står der ikke. Jo, det står her. Den kom fra. Den er okay. Den brugte jeg lidt ud til badeværelser, så der var egentlig okay der. Så man skal lige vende sig til stoften. Jeg var ikke fan af den til sidst i starten, men jeg blev fan af den senere her. Så brugte den her op. Nu kan I se, at der er lidt i. Dengang jeg brugte den op, der var der ingenting tilbage, så den siger vi bare den op. Og det er bare en sprik, håndsprik-agtig. Ja, det er det jo. Jeg skal bare lige huske ord for. Og så kan I huske, at jeg brugte en creme i Peppermint Candy. Jeg har også brugt en det er en creme mere, jeg bruger. Det er faktisk det. Jeg brugte 2 cremer. Eller, jeg troede lige, det var en body scrub. Det tror jeg nemlig, der er her. Ja. Og det er den, der åbnes op. Det er body scrub af Peppermint. Den er også fin. Meget juli, som sagt. Og Peppermint, den dufter rigtig meget af det. Men det er egentlig okay. Nu begynder vi at være lidt tomme igen. Der er stadig lidt ting i den her måned her, kan jeg se allerede nu. Der er 2 ting, så der er ikke så meget indtil videre i hvert fald. Så har jeg eksempel sådan en jogger, bodybuilder også. Og den er også rigtig fin. Dufter fint og sådan noget. Det gælder godt. Fint, så de skal jo simpelthen op. Og så har jeg brugt en deodorant. Der er heller ikke rigtig noget tilbage i. Pearls and Beauty. Fint. Deodorant til prisen, synes jeg. Og så har jeg brugt en Whistle of Calm. Sådan en shower silicone. Den er også rigtig fin. Den dufter rigtig godt, synes jeg. Det er mere i den pige version, hvis man kan se det så. Så har jeg brugt Candy Floss. Den er rigtig god. En meget som ikke som meget hvad kan man sige, altså den dufter rigtig godt, og det er ikke sådan en, der overdøver helt ved mig, men man kan dufte den, uden den for mig. Det er sådan, jeg skal forklare. Og så har jeg brugt sådan nogle til øjnene, og det var egentlig okay. Så den kunne jeg godt finde på at købe igen. En gang har jeg fået brugt nogle andre produkter op. Og så har jeg fået brugt en scrub. Den er egentlig fin, den her. Der er med ler i. Men den er egentlig okay. Og fin. Ja, der har jeg fået ud, men jeg tror, det var noget. Jeg tror, det var shower steamer spray i pulverform. Og det er egentlig også rigtig normalvis. Så nu kan jeg godt finde på at købe flere, når jeg lige har for eksempel mere ud. Og så har jeg brugt duften Blueberry og Jasmine. Den var egentlig også okay. Overraskende god i forhold til, hvad jeg regnede med. Regnmaske, ikke? Den var egentlig også okay. Fin duft og sådan noget. Fin til behov, tænker jeg. Den er også bare helt klisker. Så brugte det skub efter. Og så har jeg brugt sådan en vitamin C fra Rexels. Serum ting. Ja, det er en serum ting. Den var jeg rigtig glad for. Så nu kan jeg godt finde på, når jeg får brugt noget af det andet op for at købe. Ja. Og så en herremask. Den var egentlig okay. Jeg ved ikke, om der har gjort noget, fordi der var så lidt i, så jeg kunne ikke rigtig mærke noget. Og så en parfume. Den var egentlig okay. Ikke lige min favorit. Men det var fint til det, jeg skulle bruge den til. Det var til øjemaskerne. Kan se. Og så en parfume. Japansk Cherry Blossom Strawberry Yoga. Cherry Blossom Yoga. Kys. Den var egentlig også fin. Men det er dejligt, at jeg egentlig har fået den brugt, fordi den har haft i for lang tid. Så det er dejligt. Så har jeg brugt sådan en her Candy Stick Æble. Den er også rigtig god. Den dufter lidt æble. Det gælder de der sukkeræbler, man kan få agtige. Det er nok den beskrivelse, det skal komme frem med. Og så brugte jeg en mere, og det er jogger. Den var også fin. Ikke så kraftig. Altså for kraftig igen, men den var god. Og man selv kan styre kraften, ikke ved at putte noget mere i. Og så brugte jeg en, der hedder Cranberry Sparkle. Den var også rigtig, rigtig god. Så jeg får brugt en del duftbox i den her måned. Nogle måneder kommer jeg ikke til at bruge mig, og andre måneder så nu har jeg lige været på ferie, så kommer jeg ikke til at bruge så meget igen, i forhold til nu her, som jeg bruger.
Så har jeg bare lige sidste ting nu, så det er nemmere lige at finde dem. Så har jeg brugt sådan en håndcreme. Den minder mig, den er god nok. Det er ikke lige min favorit duft for mig endnu. Den minder mig om, når man er på de varme ferier. Sådan duft, hvis man kan sige det sådan. Ja. Og så har jeg brugt shower steamers. Det bruger jeg ofte, når jeg går bad. Nogle gange glemmer jeg dem, nogle gange bruger jeg. Der har det en af mine yndlingsduft, jeg lige får fået. Det er Marie Gold, sådan så. Det var rigtig, rigtig god. Og så par mynke eller kris. De er også gode, de duftvokser. I mig er det bare duftvokser. Og så er der en her. Det er en moving shower steamer. Den var også rigtig, rigtig god. Jeg kan ikke lige huske duften, men den så, ja, synes jeg er dejligt forfriskende, når man lige går i bad. Og der er noget lakrids på mynke igen. Der vokser sådan små nogle. Jeg kan jo lige så godt få brugt. Så har jeg brugt en sifonker duftboks. Den var også rigtig, rigtig god. Så er nogle lidt forskellige frugtduft. Så er den Black Opium. Det er som parfume. Og så har jeg brugt en Eucalyptus ikke duftboks. Shower steamers. Så ja. Nu har jeg fået brugt rigtig mange produkter op, som I kan se. Rigtig, rigtig mange. Var i den her pose her. Men for næste måned, den måned vi er i august, der tænker jeg at lave en lille challenge for mig selv. Ved at sige, hver produkt, der giver jeg vist en synkroner til, så jeg også skal begynde på det her kaststof, ved at vise det frem på samme tid. For at få ligesom det kombineret sammen, for jeg hurtigt også kan bestille den gæld af, jeg har egentlig. Så det er egentlig det, jeg vil gøre. Men ja, jeg håber, I nåede den første video. I må sige til, hvis der er for mig støjniveau, hvis jeg snakker for lav eller snakker for høj. Egentlig så prøver jeg at reagere det, eller prøve at sætte det op eller ned i forhold til mikrofon. Jeg kan desværre ikke selv høre, fordi jeg har ikke nogen høretelefoner lige PC, så jeg selv kan høre mig selv imens, fordi jeg hører støjniveau. Men fordi der er så mange ting nu her, så synes jeg, det bliver lidt for dyrt i forhold til at lave den challenge med på 1 kroner, 2 kroner eller 5 kroner på. Så bruger jeg mange penge lige pludselig, som jeg også lige skal ud og finde. Så ja, jeg har selvfølgelig en opsparing, jeg kan tage men det finder jeg lige ude. Men jeg tænker for næste måned, så vil jeg gøre det, så jeg kan lave 2 videoer måske om måneden indtil videre. Og måske lave nogle kaststof, hvis I også gerne vil se det. I må endelig se, hvis I har nogle idéer til, hvad I godt kunne tænke jer at se. Ja, ellers så ses vi næste gang. Hej hej, og mange tak fordi I så med. Og hvis I kunne lide det, så må I gerne like. Skriv i kommentarer, hvis der er nogle ting, jeg kan forbedre, som sagt. Og hvis I gerne vil følge min min rejse igennem både blive lidt free, men også få brugt en masse produkter ned, så jeg ikke har for mange ting her, så må I gerne følge mig, hvis I har lyst til det. Og ja, vi ses næste gang. Hej hej.